Det er en dejlig dag, det er i dag. Hvad laver du her? Jeg går en tur. Hvad laver du? Jeg går en tur på min græsplæne. Det er ikke din. Jo. Jeg er hersker. Jeg ejer alt i verden. Nej, du gør ej. Jo, jeg gør. Skal vi afgøre det måske? Ja. En duel. Vinderen får det hele. Vi mødes i aften ved fuldmåne. Hey, hun kommer sent. Der var du. Jeg skulle lige have min amulet på. Jeg mener af. Så du har altså din amulet på? Nej. På hekseære. Det kunne ligne dig, er den på. Nej, jeg lover det på hekseære. Jeg har den ikke på. Nå, men skal vi komme i gang, eller hvad? Ja. Sæt den! Haha.